Jeg vil nu kigge på linjer ved cirkler. Jeg starter med at oprette en tilfældig cirkel. Jeg opretter et punkt. Jeg sætter her og vælger, at jeg vil tegne en cirkel ud fra centrum og radius. Jeg klikker på mit centrum og angiver radius til 5 og trykker Enter. Nu vil jeg godt oprette et punkt, som ligger på cirkelperiferien og som bliver liggende der. Jeg vælger at oprette et nyt punkt. Og nu skal jeg hen og fange cirkelperiferien. Se, nu lyser den op. Når den gør det, kan jeg klikke, så bliver mit punkt på cirkelperiferien. Og hvis I bemærker, så er punktet lyseblåt. Og det betyder, at det er knyttet til cirkelperiferien. Det vil sige, at jeg kan godt trække i punktet. Jeg gør mig til mus, eller trykker på Escape. Så kan jeg trække punktet, men jeg kan ikke trække det væk fra cirkelperiferien. Det sidder fast på cirkelperiferien. Jeg opretter et punkt mere på cirkelperiferien. Der. Nu vil jeg godt oprette en korde imellem de to punkter på min cirkelperiferi. Jeg vælger et linjestykke gennem to punkter. Klikker på det ene punkt og på det andet punkt. Nu kan jeg trække rundt i mine punkter på cirkelperiferien, men de bliver liggende. Den her korde vil jeg godt have farvet grøn, og jeg vil godt have gjort den lidt tykkere, så man kan se den. Og jeg vil godt have vist, at den skal hedde K, og så vil jeg også godt have vist, hvor lang den er. Jeg går op og stiller mig på korden og højreklikker og siger egenskaber. Navnet er lige nu sat til at være A. Det ændrer jeg til K. Så vil jeg godt have navnet vist, men jeg vil også godt have vist værdien, altså hvor lang den er, både navn og værdi. Så går jeg hen i farve og vælger, at jeg godt vil have en grøn korde. Jeg går hen i stil og vælger, at jeg vil godt have gjort den lidt tykkere, sætter den til 7, sådan, og siger løb. Nu får jeg altså hele tiden vist længden af min korde, når jeg trækker rundt med den. Og den skiller sig ud fra cirkelperiferien ved at være grøn og lidt tykkere. Nu vil jeg godt oprette radius på min cirkel, og jeg vil godt lege lidt med layout og det at få vist navn og sådan noget igen. Jeg starter med at oprette et nyt punkt og tilknytter det til min cirkel, sådan. Herefter opretter jeg et linjestykke, som svarer til radius, altså fra cirkelperiferien og ind til centrum. Jeg højreklikker på linjestykket og vælger egenskaber. Navnet retter jeg til R for radius. Jeg vil godt have navnet vist, og jeg vil også godt have værdien, altså længden af navnet. Jeg vil godt have, at radius skal være blå, og jeg vil godt have, at den skal være tykkere, sådan. Jeg lukker. Nu har vi altså radius på 5. Det var det, jeg indtastede, så det var heldigt. Og jeg har en korde, som jeg kan flytte rundt med. Nu vil jeg godt oprette en diameter. Jeg ved, at diameteren går igennem centrum for cirklen. Jeg starter med at oprette et punkt på cirkelperiferien. Her. Jeg ved ikke præcis, hvorhenne diameteren rammer på den anden side. Men hvis jeg tegner en halvlinje fra det punkt gennem centrum, vil jeg i hvert fald komme igennem cirklen. Så jeg opretter nu en halvlinje fra punkt gennem punkt. Klikker på mit punkt på cirkelperiferien og på centrum. Jeg kan se, at diameteren skal skære her. Jeg får lige det punkt frem, der er her som skæringspunktet mellem halvlinjen og cirkelperiferien. Jeg vælger skæring mellem to objekter. Jeg kunne klikke på det ene objekt og så på det andet objekt, men hvis jeg er lidt grundig, kan jeg få begge objekter frem på en gang. Jeg kan mærke til, at begge to lyser op, så klikker jeg, og her er punktet. Det er jo ikke så pænt med en diameter, der fortsætter på den anden side af cirklen, så nu højreklikker jeg og får skjult det her objekt. Halvlinjen var sådan set bare en hjælpelinje til at få konstrueret diameteren. Nu kan jeg oprette mit diameter som et linjestykke fra det punkt over til det punkt. Jeg vælger et linjestykke gennem to punkter, klikker på det ene punkt og klikker på det andet. Jeg vil godt have min diameter gjort rød, stiplet, det tykkere, vist navn og det hele. Jeg højreklikker og siger egenskaber. Jeg vil godt have, at min diameter skal hedde D for diameter. Navnet vil jeg godt have vist, og værdien. Jeg vil godt have, at den skulle være rød. Og jeg vil godt have tykkelsen, men jeg vil også godt have, at den skal være stiplet. Og jeg lukker. Nu har jeg diameter, korde,
og radius. Alle de her punkter, der ligger på cirkelperiferien, kan jeg flytte rundt med. Jeg kan se, at diameter er det samme hele vejen rundt. Jeg kan se, at min korde er lig min diameter på et tidspunkt. Jeg kan også undersøge, hvornår korden er lige så langt som radius. Jeg trækker det, jeg kan se her, og så videre. Programmet er dynamisk, og jeg kan flytte rundt på punkterne nu. Jeg vil godt oprette en tangent til cirklen. Lad os sige, at jeg har en tangent, som går igennem punktet D. Jeg kan heroppe under linjer vælge tangenter. Jeg skal klikke på et punkt. Jeg klikker på punktet D og på en cirkel. Se, cirklen lyser op. Sådan. Her har jeg fået en tangent. Jeg vil godt lige have den omdøbt. Så den hedder T. Sådan. Jeg kan nu trække rundt på mit punkt og se, at tangenten følger med hele vejen rundt. Lad os nu sige, at jeg havde et tilfælde, hvor jeg havde et frit punkt uden for cirklen. Det opretter vi her. Sådan. Kan jeg så alligevel få konstrueret en tangent. Jeg starter med at lave et linjestykke fra punktet G og ind til centrum. Det har jeg her. Jeg ved, at tangenten skal gå vinkelret på den her linje og gennem det punkt, der ligger her på cirkelperiferien, altså skæringspunktet mellem linjestykket og cirklen. Jeg finder lige skæringspunktet. Skæring mellem to objekter. Der. Så kan jeg nu oprette en tangent gennem punktet, eller jeg kan lave en vinkelret linje. Vinkelret linje vælger jeg her. Jeg klikker på et punkt først, og på den linje, som jeg vil oprette en linje vinkelret på. Sådan. Det er to forskellige måder, jeg kan konstruere en tangent på, alt afhængig af, om jeg har et punkt på cirkelperiferien, eller jeg har et punkt uden for cirkelperiferien.